Hej Peter, vi er en gruppe bestående af Rose, Mikkel Østergaard, mig og Freja, men Freja kunne desværre ikke være til stede i dag. Jeg vil starte med at fortælle overordnet om nedbrydere. I naturen findes forskellige økosystemer. Økosystemerne er et områdes levende organismer og hvordan de samspiller i naturlige kredsløb. I disse systemer findes de forskellige bestanddele som planter, dyr og nedbrydere. Vi vil se på delen nedbrydere. Nedbrydere er nogle organismer, der skaffer sig stof og energi ved at spise organisk materiale. Nedbrydning af døde planter, dyr og andre organismer er et led i naturens kredsløb. Når de levende organismer opbygger organiske stoffer, indgår simple molekyler, organiske og uorganiske, i komplicerede organiske forbindelser. Et eksempel kan være et træ. Om efteråret taber træet sine blade, og hvis nedbrydere ikke fandtes, ville kredsløbet stoppe her. Det er nødvendigt for naturen at udnytte de stoffer, der frigives. Ellers vil der ske en ophobning. Nedbryderne er derfor en vigtig del af kredsløbet. En essentiel nedbryder er svamp. Man kan nærmest sige, at svampene er naturens skraldemænd. For hvert efterår, når naturen er fuld af døde planterester, som blade, urtestænger med mere, rykker svampene ud og begynder at opløse disse. Svampene sender deres hyfer ind mellem de døde celler og udskiller enzymer. Enzymerne opløser plantevævet, og svampene optager de næringsstoffer, de skal bruge. Næringsstoffer, der bliver til overs, efterlades til andre svampe, insekter og bakterier, altså nedbrydere, der fortsætter nedbrydningen. Når foråret kommer, er det meste af plantematerialet opløst og parat til at blive genanvendt som gødning ved sommerens plantevækst. Havde vi ikke svampene, ville naturen hurtigt blive dækket af et tykt lag uopløste planterester, og planterne ville ikke have gødning nok til at vokse. En bonusinfo er, at svampe faktisk er nærmere beslægtet med dyr end planter. En anden vigtig nedbryder er bakterier. Bakterier findes overalt og har sin eksistens i alting. Alt fra yoghurt til jord. For eksempel i en normal haves havemuld findes der op til 10-12 millioner bakterier per gram. I jord og vand er der nogle bakterier, som hjælper med at nedbryde organisk materiale. De kan også nedbryde nogle af menneskers spildprodukter, som f.eks. rensningsanlæg og lossepladser. I naturen kan bakterier nedbryde blandt andet blade, der falder fra træerne, så de bliver til jord. Bakterier kan også nedbryde andre ting, som f.eks. døde dyr og planter. De fleste bakterier er harmløse, endda i nogle tilfælde gode for os mennesker. Men der er dog også nogle, som kan være farlige for mennesker, dyr og nogle planter. Disse bakterier er blandt andet Salmonella typhi, som giver tyfus, Pasteurella pestis, som giver pest, og Vibrio cholera, som giver kolera. Andre harmløse sygdomsbakterier kan man blandt andet finde i råt kød. De gode bakterier kan man blandt andet finde i yoghurt, som har nogle meget nyttige bakterier i sig. Nogle bakterier er i fødevarer, og bakterier benyttes industrielt til at lave f.eks. mælkeprodukter, eddike og antibiotika. Ved hjælp af gensplejsningsteknikken kan der indsættes gener for nye egenskaber i bakterier, som så kan danne bestemte stoffer i store mængder, f.eks. enzymer. Vi vil dermed opsummere, at nedbrydere er en vigtig del af det økologiske kredsløb, og specielt svampe og bakterier som nedbrydere er en vigtig del af opretholdelsen af et sundt kredsløb i naturen med mennesker og dyr.